Hej og velkommen til Due News. Vi er jeres værter, Frederik og Marie. Men først til overskrifterne. Nytårsforsæt er oftest kost og motion. Ny Hugo og Rita-renovering i Jesperhus svømmehal. Tøjbutik i Thisted for ny placering. Fra Kiwi til Spar. Ny betjening på McDonald's. Det er den tid på året, hvor de fleste laver et nytårsforsæt. Flere og flere handler om kost og motion. Hvad laver en kostvejleder? Jeg laver kostplaner og hjælper folk med at komme... Altså nu er jeg personlig træner også, så det er tit en kombi med, at hvad de skal spise, hvad der er rigtigt og få den på rette spor. Hvorfor bliver du kostvejleder? Det er fordi, jeg altid har gået meget op i kost og motion. Og så kunne jeg godt tænke mig at hjælpe andre, kunne hjælpe andre med at lave en fornuftig kost. Og hjælpe dem den vej igennem. Nej, jeg laver ikke selv kostplan til mig selv, men det er klart, nu her efter jul, som så mange andre, så har jeg også taget på. Hvordan kommer man sådan i kontakt med dig sådan, som selve en kostvejleder? Jamen, altså, det gør man ved at henvende sig her i Fitness World. Ja. Og ellers så kan man kontakte mig på Facebook, eller man ringe til mig. Ja. Kan du mærke, sådan, om der kommer sådan flere sådan heroppe på flere kostplaner nu her efter nytår? Ja, helt klart. At folk har nytårsforsætter og vil gerne tabe sig, og igen det der med at komme ind på rette spor igen, efter man har fået for meget sukker og for meget fed mad her i december, ikke? Eller for meget alkohol. Ja, så det kan jeg sagtens. Sådan er det altid i januar. Igen har Jesperhus renoveret svømmehallen. Men denne gang en total makeover i form af graffiti-malerier og nye aktiviteter. Det er kun et år siden, I lavede den større renovering af svømmehallen. Hvad skyldes den nye renovering? Det skyldes det, at sidste år der brugte vi ca. 5 millioner på at renovere. Det var sådan et teknisk nyt rensningsanlæg, forbedret omklædning, forbedret gulv, i det hele taget en kvalitetsløft over det hele. Men det gav faktisk ikke ret mange flere gæster, så derfor tænker vi, at nu vil vi lave noget i toppen af grænsegangen, så vi giver nogle flere gæster. Hvor mange penge har I sådan cirka brugt på den nye renoveringsprojekt? Det er ca. 2 millioner kroner. Her i byggeperioden, det har været hele vinteren med lokale håndværkere og vores egne medarbejdere, hvor vi også har blandt andet fået en mere tilknyttet. Vi forventer også, at til sommer skal have nogle flere, fordi det giver jo nogle flere gæster. Hvis vi skal overdække det udendørs vandland, så er det jo en fordobling. Vi har rigtig mange planer, der ligger, og en af planerne, det er den. Det er mere spørgsmål om, hvornår der er økonomi i det. Hvor mange der lige præcis er i svømmehallen, men det er jo nok ikke helt galt, at dem, der bor ved, de går herind hver anden dag, og det er jo så cirka, i hvert fald 100.000 gæster. Maler I også ind i omklædningsrummet? Ikke i den her omgang. Sidste år blev det renoveret og malet derinde, men det bliver ikke dekoreret med jungledyrhugge i den her omgang. Hvad synes I om, at det er blevet malet? Jeg synes, det er rigtig flot. Ja, det synes jeg også. Jeg synes, det er blevet flot, og sidst der var det rimelig kedeligt. Det blev lidt mere sådan... Livligt. Glæder jeg til at prøve de nye ting? Ja. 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 Og så er den nye rutsjebane, der er kommet. Tror I, at der kommer sådan flere gæster nu, når det er blevet malet og sådan? Ja. Ja, det tror jeg også. Munkstor er en tøjbutik i Thisted, hvor de sælger mange populære mærker. Vi har været ude og snakke med dem om deres nye butik. Vi har snakket med Alexander Andersen fra Munkstor i Thisted. Her fortæller han, hvorfor butikken er blevet flyttet. Det gjorde den jo, fordi at vi havde ikke den bedste placering. Altså, vi godt tænkte os at ligge bedre og være lidt mere synlige. Og så skulle vi bruge noget mere plads, fordi vi skulle lave butikken om. Og så passede det med, at der står nogle fine lokaler ledige herovre. Hvorfor fik I også lavet en neat store? Det gjorde vi, fordi vi synes der var... Eller vi troede, der godt kunne være et marked for at lave en butik til de helt unge mennesker på vores måde. Sælger I mest til piger eller drenge? Jeg tror lige pt. Sælger vi mest til drengene. Hvilke mærke sælger I mest? Jeg tror, vi sælger mest Woodbird, men jeg tror også, det hænger lidt sammen med, at vi har rigtig mange varer fra Woodbird, så dem, man har meget af, sælger man automatisk mere af. Udover butikkerne i Thisted og Holstebro, sælger Munkstor også online. Jeg tror, hvis vi slår de to fysiske butikker sammen, så sælger vi mest i butikkerne. Går medarbejderne i tøjet her i butikken? Ja, det gør de. Og det skal de gøre? Ja, det skal de helst gøre, ja. Ja, okay. Det er klart, at man er helt ny, så er det jo også lidt svært at bare lige skifte garderoben fra den ene dag til den anden. Ja, men ja, så finder vi ud af en eller anden ting. Og... Men vi ser helst, at folk de har noget på her fra butikken af.
Den kiwibutik, der før lå i Nykøbing Mors, er blevet lavet om til Spar. Kampen mellem discountbutikkerne har aldrig været større. Vi har snakket med Pau Madsen, som er butikschef i den nye Spar. Og derfor valgte man simpelthen at lukke det ned, fordi man troede ikke på muligheden for, at man kunne vinde den kamp, der er mellem alle de der forskellige discountkæder. Så derfor valgte man at lukke Kiwi ned, og så har man så beholdt en del af butikkerne, man så har lavet om til en sparbutik, som er mere et supermarked, end det er en discountbutik. Og varesortimentet er slet ikke det samme. Altså nogle af varerne er, men der er mange flere varenummer i supermarkedet, altså i en sparbutik, end der er i en discountbutik. Alle ansatte, som var i Kiwi-butikken her, de kom med over i det nye Spar. Men der er kommet nye mennesker til, og der er også nogen, der er stoppet. Vi har spurgt en kunde om, hvad hun synes, det er blevet til Spar. Jamen, jeg synes, det er dejligt. Altså indtil videre, så er jeg vældig godt tilfreds. De har det, der står på min sæde. McDonald's i Skive har fået nye bestillingsstationer. Så nu behøves man ikke bestille via personalet. Vi har været på McDonald's i Skive for at spørge ind til deres ombygning. Vi startede med at spørge ind, hvilke fordele der var ved de nye bestillingsstationer. Det giver mere frihed og mere ro, de angiver deres bestilling. Hvor man førhen godt kunne måske være føle sig lidt stresset, hvis der stod nogen bag i køen. Altså skulle man skynde sig med sin betaling. Nu kan de stille og roligt i deres eget tempo stå og finde ud af, hvad de har lyst til at få at spise hernede også. Ja. Uden egentlig at føle stress som sådan, når de står og angiver deres bestilling. Altså tidligere havde vi 77 sædepladser, nu er vi kommet lige knap 150, så det er næsten en fordobling. Det lyder til, at McDonald's har fået flere kunder siden deres ombygning. Jamen, 2 år siden for det første, så var restauranten ikke tidssvarende. Der var simpelthen for lille til alle de gæster, vi havde hernede, så vi var nødsat til at finde løs på, hvordan vi kunne skabe plads til de gæster, der gerne havde at spise. MobilePay er en nem måde at sende og modtage betalinger. Der er ca. 3,8 millioner danskere, der har appen. Vi har været på gaden og spørger folk omkring MobilePay. Har du MobilePay? Ja, det har jeg. Hvor meget bruger du? Jeg bruger den faktisk en del, især til mine børn. Det er fantastisk. Det er nemt, og det er smart. Har du MobilePay? Ja, det har jeg. Bruger du det meget? Ja, det gør jeg. Så det er rimelig tit. Ja. Er det mest, når du er i butikker, eller? Jeg bruger det faktisk mest til, når jeg skal flytte penge til mine venner. Har du MobilePay? Nej. Nej? Ved du, hvad det er? Ja, det ved jeg godt, for der er nogen, der betaler med det i butikken. Har du overvejet at få det? Måske. Mine børn, de mobber mig med, at jeg ikke har det. Og det er da nemmere. Ja. Har du MobilePay? Nej, det har jeg ikke endnu, men det får jeg ind ret længe. Hvorfor har du ikke MobilePay? Det er fordi, jeg er en klovn til det der med mobiltelefon. Jeg skal først i gang med det nu, men lad os nu se. Påske, så er jeg god. Okay. Så betaler jeg via telefonen. Og nu til vejret. Vi har sendt Mathilde ud og måle vandtemperaturen. Søen ved Durumskolen er altid populær her ved vintertiden. Eleverne vil gerne ud og se, om isen kan bære. Isen skal være 16-18 cm tyk, for at man må gå på den. Men som I kan se, er isen slet ikke tyk nok, så derfor er det alt for farligt, især fordi vandet kun er 2 grader koldt. Og så nu vil vi gerne vise jer, hvor koldt det egentlig er. Vi må håbe, hun får et varmt bad. Og nu til sporten med Bastian. Tak Frederik og Marie. Det store projekt Morsø Multipark har stået på et stykke tid, og man arbejder på fuld kraft for at færdiggøre det. Vi har snakket med bestyrelsesmedlem Peter Lillebæk omkring færdiggørelsen af Morsø Multipark. Maskiner og håndværkere arbejder på fuld kraft, så det 10 millioner kroner dyre projekt skal stå færdigt til sommeren 2018. I øjeblikket der er vi, som I kan se i baggrunden, ved at lave boldbanerne. Der bliver 2 nye 11-mands græsbaner, og så bliver der nogle 7-mandsbaner og 5-mandsbaner. Samtidig har vi jo kunstbaneanlægget, og vi har gymnasiets fine atletikarena, der også kan spilles fodbold på. Det er jo et meget stort projekt, og det er et projekt, der kommer i mindre etaper, kan man sige. Det sidste, vi har sat i værk nu her, jamen der har man fra Morsø Kommune og Kommunalbestyrelsen bevilget 1 million. Men alt i alt, så er vi oppe i et budget fra kunstbaneanlægget af, vil jeg tro, på omkring 10 millioner. Ledelsen den er repræsenteret af forskellige folk. Der er institutionslederen op på Limfjordsvej 95, altså fra Morsø Gymnasium, fra EUC Nordvest og fra HF VUC. Durumskolens ledelse er med, og så sidder der politikere, og der sidder embedsfolk med.
Jeg har været med siden 2013, da kunstbaneanlægget skulle anlægges, og jeg sidder i bestyrelsen i Multiparken, og jeg har ligesom gjort plads til, at det er det område, som jeg har mulighed for at beskæftige mig med. Mors Thy mister igen en af deres profiler. Det er den 23-årige Henrik Tilsted, der fremover tager den gule trøje på, når han løber på banen for GOG. Vi har snakket med Henrik Tilsted fra Mors Thy. Han spiller i den kommende sæson for GOG, og her fortæller han nærmere om sit klubskifte. Der er forventninger, at man skal spille mere medaljer og forhåbentlig også ude i Europa. Så jeg tror, at det sværeste det bliver det pres, der kommer udefra. Hvad tror du eller håber på, at du får ud af dit ophold nede i GOG? Jamen, jeg håber helt klart på, at det bliver et springbræt videre, så jeg forhåbentlig om nogle år kan få lov til at udleve min drøm om at komme til udlandet. Hvordan har din tid været i Mors Thy? Det har været en rigtig, rigtig god tid. Det har været en tid, hvor jeg har udviklet mig helt vildt meget som håndboldspiller, hvor jeg er gået fra at være anden divisionsspiller til at være fast med på ligaen. Det var Due News for denne uge. 8. B siger tak for denne gang. På gensyn næste uge.